tao. Helikopterle. Doğru. Sonra seçerim.
Se Vitoriosas strandpromenade og området i omkring her, skal du stå af bussen og fortsætte rundturen med den næste bus. Snørklede gader med traditionelle rækkehuse langs siderne, der buner med arkitektur, som stenbalkoner, nischer og døre af træ, vil føre dig til den gamle middelalderlige kirke. Yes, this Master Stockfishers, please. Nej, men vi tager den glider jo. Ja. Thank you.
Hvad nu? Thank you.
Vil du tage et billede af din far og mig med mit kamera? Vil du? Nej. Jo. Det er noget hyggeligt. Det er en lille vand, du ser.